for at kunne tilføje en vare eller en ydelse til din salgsfaktura, skal du gå ind og oprette nye fakturalinjer. Det gør du ved at trykke på fanen salg. Derefter skal du ud i venstre menu og trykke på fakturaer. Her kan du enten trykke på ny faktura for at danne en helt ny en, eller du kan redigere en af de klader, du har liggende, som du ikke har færdiggjort endnu. Vælger du at gå videre med at oprette en ny faktura, skal du i første omgang vælge kunden. Nu kan du så sætte din vare eller ydelser på ved at trykke på ny fakturalinje. Her kan du enten indtaste et varenummer eller trykke på firkanten for at søge på listen. Det åbner op for din vareoversigt, og her kan du vælge en af dine varer eller ydelser. Så angiver du, hvor mange af dem, der skal sælges på den her salgsfaktura, og kontrollerer, at prisen per enhed er korrekt, eventuelt tilføjer, hvilken enhed det sælges i, og udfylder resterende felter, hvis der er behov for det. Skal du ikke tilføje mere i den her omgang, kan du trykke gem for at lukke vinduet. Har du mere, du vil have på, så kan du trykke på gem og ny. Du finder din fakturalinjer nederst på din salgsfaktura, når du er i gang med at redigere den. Og det er sådan, du opretter fakturalinjer til din salgsfakturaer.